er vi tilbage med endnu en omgang dybdeborende journalistik og interessante interviews. Vi er, så du kan fange det sidste nye inden for kultur og subkultur. Føler du tit, at du ikke kan følge med i en hektisk verden? Ja, hvem gør ikke det? Men så er det heldigt, du har os, så du kan fange det sidste nye inden for kultur og subkultur. Scenekunst, gastronomi og subkultur. Vi vil tage ud og møde en spændende subkultur, der kommer frem i ly af nattens mulm og mørke. Og i samme hug, eller skulle man hellere sige bid, anmelder den spændende bog Tørt Blod af Gulsum Erdogan. En intens historie om blod og kærlighed. Og sidst, men ikke mindst, møder jeg det legendariske anmelderroste dansk topband Slik, som fortæller om deres interessante liv og sange. God aften. Mit navn er Halvdan Christoffer Piske Svendingsen. Siden mennesket har levet i huler, har der haft behov for at udtrykke sig kunstnerisk og adskille sig fra mængden. Det kan være en flot maleri, eller en smuk sang, eller måske noget helt andet. Ja, kunst kan være mange ting. Man er gået en tur i byen og pludselig faldet over sjov plakat eller nogle flotte sko og tænkt, det er godt nok flot lavet. Som kunstmaleren Picasso sagde det, computer er ubrugelige. De kan kun give svar. Og med det i tankerne, haster vi videre og tager vores første anmeldelse i dagens program. Ja, og velkommen. Det er dagens første anmeldelse af Goodie Pals radikal computermusik og fantastisk mediemanipulation. Vi synes, bogen var spændende og kom med nogle gode pointer og havde nogle flotte billeder. Derfor har vi valgt at give den 5 stjerner. Velkommen tilbage. Det er Kulturnyt, og jeg er jeres vært, Halvdan Christoffer Piske Svendingsen. Har du nogensinde været ude en sen nat, måske ved fuldmåne, og følt dig bange? Overvejer du, om der findes mere mellem himmel og jord? Eller er du en nat vågnet med koldsved på panden, og følt dig virkelig bange? I denne uge har Kulturnyt været ude at møde nogen, som ikke er bange for mørke kirkegårde, og så videre. Nej, de frygter noget helt andet. Hvidløg. Kors. Sollys. Du kan nok gætte, hvem det er, jeg snakker om nu. Vampyrerne. De udøde. Ja. Denne uge har jeg været ude og både skinnet og mødt nogle af de her vampyrer. Lad os se, hvordan det gik til. God aften. Nej, nej. Du behøver sikkert være bange. Jeg har taget beskyttelse på i dagens anledning. Vi står her på Sundby Kirkegård. Og ja, her ved siden af mig, så har jeg fanget en vaskeægte vampyr. Så, hvad siger du til beskyttelsen her? Ja, op på redaktionen til kring lige lidt af det. Så det sagde til mig. Halvdan Christoffer Piske Svendingsen. Han vil gerne gå stå på, han går på dig, han bider dig. Men så sagde jeg til ham, nej. Altså, jeg er ikke vampyr. Jeg har set min andel vampyrfilm. Jeg er ikke vampyr. Nej. Kors. Det er meget, det er altså meget flot, men jeg er ikke vampyr. Jeg er vampyrekspert. Vampyrekspert. Ja, jeg ved en hel masse om vampyrer. Altså, jeg ved alt muligt om vampyrer. Man bruger meget tid på det, ikke? Ja. Og de synes, det er sådan noget med, hvis man for eksempel snakker om det i bussen, så kigger folk. Det er også derfor, man skal sige kindred, the embraced, fordi så kan de ikke høre det man snakker om. Rigtig spændende. Det hedder vitae, det hedder heller ikke blod. Forestil dig, at du står her på kirkegården, og der er fyldt med vampyrer rundt om dig. Og så fortæller du bare lidt om... Altså, jeg vil måske kalde dem for kindred i stedet for. Altså, den høflige, så siger man kindred om dem. Kindred the embraced. Kindred the embraced? Ja, det... Du skal lige forestille dig, at det er kindred the embraced. De ligger, okay. De ligger rundt om i buskene, og så snakker du lige om deres venner. Bare! Det her, det er Kulturnyt.
ikke så tæt på. Og vampyrer kan være over det. Men man ved ikke noget om det, fordi kan du se det mystisk ud? Ja, rigtig godt. Så prøv at kigge, du kigger på den kamera, så siger du, det her er kulturnyt. Okay. Tilbage til studiet. Ja. Prøv og så hvis du lige kan pege op. Ja, det kan du godt. Det skal du ikke være bange for. Okay? Ja. Jeg gør det sammen med dig. Velkommen. Nej, du skal bare... Du skal lige sige dit navn. Du kigger bare lige ind i kameraet. Mit navn er Simon Schein. Velkommen til Kulturnyt. Nej, det her det er bare Kulturnyt. Det her er bare Kulturnyt. Så peger vi lige. Ja, det er godt. Findes vampyrer? Findes der mere mellem himmel og jord? Hvem er vi til at besvare alle disse spørgsmål? Nej, vi stiller dem bare. Som Albert Einstein sagde, der findes to slags mennesker. Den ene slags synes intet er et mirakel, mens den anden synes alting er et mirakel. Ja. Om ikke disse unge vampyrer er gode nok på bunden. Ja, redaktionen synes vi i hvert fald, de virker som nogle spændende typer. Som Erdogans tør blod. Den var ikke bare spændende. Men nervebløde. Smuk skrede. Prøv ikke at sætte fingre på. Derfor vil vandre give det. Den bloddrøbende stjerner. Elsker du musik? Elsker du søde sager og mad? Så er bandet Slik måske noget for dig. Lyden er rolig, men vild, og er som karamel og chokolade for øregangene. Det er en ren række guldkarameller, de serverer for os på deres første album. Slik 1 er bandet Slik. Vi har været så heldige at møde bandet til deres første interview nogensinde. Ja, god aften. God aften, Peder Bestyrer. God aften. Mit navn er Halfdan Christoffer Pisker Svendingsen. Kommer fra Kulturnyt. Jamen, velkommen. Ja, vi tænkte på, da vi sad og hørte den. Hvor får I det fra? Hvor kommer den inspiration fra? Ikke nok med, at den fangede et bredt spektrum. Det var også godt produceret, det lød godt. Og man fik lyst til at feste og danse. Og måske, hvad ved jeg, spise søndagsligget på en hverdag. Jamen det er vi utrolig glade for, du siger, og det står meget fint i tråd med alle. Vi får rigtig mange e-mails på internettet. Og kunne være på en sekund. Det har sin pris at være på besøg i paradis. BAM! Siger det. Det rammer mig lige i hjertet, når sådan en ting den... Men jeg tænkte jo på, har I andre hobbies, der måske kunne gøre jeres liv endnu mere interessant? Det er sjovt. Ja. Hvad er det, der sidder der? Nej. Klokken 2.
Den lille hund løb efter den. Og den var god. En ørn fløj rundt og kiggede omkring, men den var ikke særlig spændt på det, for den havde allerede fået morgenmad. Igen. Det kører meget godt det her faktisk, når vi fandt noget. Det kan du lige indskrive på, så det her. En lille mis gik over vejen, klokken to. En lille hund, den fulgte med, så var de to. Rimer det på den anden? Ja, nå, ja, to og to. To, og to, ja. Det her var Kulturnyt. Vi er bandet Slik. Tak for i aften. Og det var så alt, vi havde valgt at bringe denne uge. Men husk, at selvom kultur kan være kedeligt, så er der altså plads til mere kultur. Kultur er grunden til, at vi er mennesker, og ikke dyr. Ja, kultur er grunden til mange ting, og det er det, drømmen er lavet af. Og man skal ikke være uddannet professionel for at lave det. Man skal bare nyde det, og tænke det her, og gøre det. Du gør det, og du kan gøre det godt, bare du vil, og du tror på det. Tro på det, så kan det lade sig gøre. Som min ven sagde til mig, Halvdan Christoffer Pisket Svendingsen. Der er ikke noget, der er så skidt, så det ikke er godt for noget. Mit navn er Halvdan Christoffer Pisket Svendingsen. Og det er en fornøjelse her på besøg her i Kulturnyt. Programmet om kultur. Så, vi ses. Og min sidste ting. Hvis I har riser, ros eller kritik eller et spørgsmål, I kunne tænke jer at få besvaret af Kulturnyt, så kan I bare skrive ind på den her e-mail, og så besvarer vi den. Glædeligt. Vi ses.